Vi har et spørgsmål fra Gnaskøren, der spørger: hvordan laver man et app lignende iSabre til iPhone? Det kræver, at du har en Mac eller en Hackintosh, og du downloader Xcode. Derfra skal du så lære Objective-C, og lige lære, hvordan du laver interface og så videre. Så kan du lave et program. Der er en masse tutorials, og der er en rigtig, rigtig nice serie på iTunes U fra Stanford University, hvor de forklarer lidt om, hvordan det hele fungerer. Den er rigtig god og nem at forstå. Så i bund og grund kræver det, at du kan programmere, og det kræver også, at du selvfølgelig har noget at lave det op på. Men hvis du skal lave et app lige en egen Sabre, bliver ligesom nødt til at tage et community og bygge det op på i forvejen. Jeg havde jo ligesom Sabre i forvejen, hvor jeg så bare har lavet en mobil version af det. Så håber du svarer på et spørgsmål. Det er en god tanke på en flere spørgsmål, så jeg skal på YouTube, eller lægge et videosvar.